God aften. Det var tidligt. Det var tidligt. Jeg vil lige starte med at sige, hvis I undrer jer over min mærkelige påklædning, så er det fordi, jeg lige har trådt ud af en flyvemaskine. Jeg er lige landet fra ferie. Ja, 3 uger sammen med min kone. Så jeg lige har brug for at se nogle glade mennesker. Det er derfor, jeg er her i aften. Så nej, jeg har været i Malaga. Der var 14 dage på camping. Ja. Og jeg overlevede. Min kone hun sagde til mig i flyveren her, lige inden vi lander, så siger hun, du har godt nok været hård ved mit gode humør. Og det undrer mig, det overrasker mig faktisk. Jeg var slet ikke klar over, hvor jeg i besiddelse af den slags. Det kom lidt bag på mig. Op til vi skulle på ferie, der var hun på slankekur. Jagten efter bikiniformen. Og hun var på noget, der hedder en 5-2-kur. Jeg fandt aldrig lige helt ud af, hvad det gik ud på. Men ude efter hendes madvaner på ferien, så er det dumme, hun fastede om natten og spiste helt andet. Ja, og hun taber sig jo ikke i kilo. Nej, hun taber jo centimeter. Ja, ikke da kilo. Centimeter. Jeg tror faktisk, den er god nok. Jeg synes, jeg kan se, at hendes patter, de blev længere. Så den kører jeg med. Og inden vi skulle afsted også, og hun gjorde alt for at komme i den der satin bikini, der startede hun også yoga. Og det kan jeg anbefale, piger. Der er lynhurtige resultater. Altså, for satan min kone, 14 dage. Lige pludselig, så kunne hun nå chipskålen fra de mærkeligste vinkler. Lynhurtigt. Det er yoga. Det er godt. Hvad er der ellers sket på min ferie? Jo, jeg blev smidt ud fra badeland. Ja, så lidt en uheldig episode. Der var en lille kinesisk pige, og der sagde Pikachu, jeg har dig, og kastede med kugler på hende.